visit your bedchamber on the first evening, you'll be perceived as a great success. Kom med det og besøg mig efter aftens program. Jeg, kong Christian den 7., erklærer hermed krig mod lort. Solens, hvad vil du sige til at skifte stilling? Hvad er det for en stilling? Kongens livlæge. Jeg kan godt lide at drikke, jeg kan godt lide luder med store bryster, og jeg kan godt lide at slås. Og hvad er der galt i det? Hvorfor var det lige mig, der skulle have den kedelige? Gå og svar. Gør hende sjov. Jeg vil gerne have en sjov dronning. Jeg tror ikke, det selv er klar over, hvor meget indflydelse det har på Christians Rumse. Jeg tror, du kan blive en fantastisk kong, Christian. Jeg kan gøre lige, hvad der passer mig. Kongen lader sig diktere direkte af en oplysningsmand. Jeg har lyst til at stå og sørge for graven i et afhugget hoved. Du er en skide provinslæge. Nu tror du kraftigt, at du kan styre et helt land. Jeg ved, hvad jeg så.